Hvem er det, der bliver ved med at bette for mig? Ja, jeg tænkte, jeg vil lige smide på dig den her gang. Det er første gang. Okay. Jeg synes bare, der er bets for mig hele tiden, men jeg har ikke vundet noget som ah, den her gang, der vil jeg. Det plejede at være, altså det plejede bare at være en kamp om andenpladsen, når du var med. Ja, ja. I don't know. Min mand, han hænger bare over styret. Du kan godt lige være lidt mere klar, synes jeg. Prøv at han starter allerede, altså to. Det er forskel på farver i det her. Ja, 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 det kan man ikke. Det kan man ikke. Det er bare sat. Man skal bare Karoline vores nyakke. Ja, det er nok. Ja, og så lige håbe på, at det ikke er teammates, man fucker op. Man kan ikke rigtig fucking ende op, når man er på motorcykler. Dårligt tidspunkt at få slipstream! Ja, det er det. Du flyver stadig. Nej, nej, jeg er stadig med. Nå, okay. Nej, så var det en anden, der bare ja, nemlig. Jeg tror, det var nok. Det er nok Katrine. Ja. En raider må du. Hvorfor er det? Jeg timer det hver gang her! Nej! What? Okay, jeg døde. Jeg er nok langt bagud nu. Ja, jeg døde også. Jeg fik slipstream på det værste tidspunkt. Ingen. Hvem kørte lige ved sådan der bimse der? Det var mig. Det var noget, du fik. Hvad tænker, hvem tror du det er, når jeg sidder og skriger sådan der? Jamen, for nogle gange, der cutter din Discord ud, når du kommer op i det her high pitch. Den kan slet ikke være med. Nope. Åh, Isbo. Røg derind. Hvem var det, der røg der? Det er straf. Øj, der røg bimse også. Kommer jeg alene imellem her? Overhaling af det her. Ej! Jeg kommer ind! Nej, jeg var dum! Oh my god, det er det, jeg siger, han skubber som han skubber mig op i en campingvogn. Kova, han er den menneskelige version af min lille traktor. Ja, der kører jeg lige med alle sammen. Prøv Chang, bare fuck Kova op. Han forhinder at dø. Mig, der fløj du hen over nu. Og I skulle også med op nu. Okay, jeg er outmatchet. Jeg er 3 mod 1. Dang it. Okay, vi er ikke gode på bikes. Nope. Ej, ja. De er ikke brede nok til at skubbe. Jeg døde simpelthen for mange gange her. Kunne han smadre mig op i en campingvogn? Det gør ondt. Jeg ved ikke hvordan. Jeg døde 3 gange, og jeg endte ikke sidst. Jeg døde 1 gang. Jeg døde også 1 gang. Jeg døde 4 gange. Okay, Bimse han sniger sig altså mere op endnu. Han skal ud af den top 3. I skulle også close på. Okay, de kommer tæt på. Fuck, det er hun bare det her. Vitrox, er dirt bikes recommended? Åh, nej. Skulle vi skifte blå, eller hvad sagde vi? Okay, blå trophy truck, er det vi ude i? Eller på bikes? Jeg tænker, jeg tager en bike, tror jeg. Åh, der er en dune. Åh, det er bare... Der kommer dune rent senere. Nice. Jeg tager en Sanchez. Der er én i en bil. Hvem er det? Mig. Okay. Der skal jeg bare købe... Du skal bare bøffe. Du skal tage en dune, bare parkere den på tværs, så den ikke kunne komme ud. Jeg har overvejet. Kan man overhovedet komme op med en motorcykel? Det er spændende. Åh, jo. Okay. Oh. Der vil man jo faktisk gerne lande hurtigt, vil man ikke det? Det er godt nok en god idé, du er tog en dune. Åh, der er altså en strong bombe der. Åh, jeg starter helt til starten af, det er løg. Oh my god. Boink! Whip! Tog Alvar det der lille hop? Ja. Yeah. Oh shit. What is this? Okay, oh shit. Husk at flyve, I kan flyve baglæns her, ikke? Ja. Hvordan går det med dig, Anne? Den ene. Åh, oh, okay. Kan det drejne der bag dig? Katrine! Åh, hvad er det sødt, man. Det er ikke helt skidt. Mine offen, vi hygger heroppe foran. Ja, I har god afstand. Jeg ligger 3'er, så I har fin afstand. Nå, jeg synes Kobe var oppe for ikke så lang tid siden. Han er... Det er not anymore. Tak, ja, det er dig der. Hvis hele pakken den kommer med op nu et år. Kommer de alle sammen bare? Oh shit, tak! Kommer ja, det kommer flipsene bare. Prøv at komme og hej. Men har jeg slået et hul? Eller nej, vi ligger alle 4 øje foran. Det bliver lukket nu. Man slipflymer fandme hurtigt. Jop. Der er sgu bowling her. Åh, nej. Der er også ketchup på. Det er også 4 forrest. Ja. Godt at have dig med. Wait. Hvordan fanden klarede du det der? Jeg ved ikke. Hvem er det, der jeg hang bare fast. Jeg røg lidt for langt ud siden. Nå, han der. Okay. Jeg er nummer 5 nu. Shit. Jeg røg helt bagerst. Nej! Oh, lap 2. Okay.
Jeg får slipstream, det ved jeg ikke, om det er. Hold op. Nej, det er lidt det. Jeg får slipstream. Åh, oh, ret op. Åh, oh, ja, tak. Åh, oh, god. Kom og fikke. Og hoppet. Lige ind i den der. Vi skal gøre det med stil, jo. Ja, vi har skyttet rigtig meget på den her. Ja. Ja, det er fedt. Det er godt, at der ikke er dæk-status på den her. Ja, der skulle vi på gang i pitten, så tror jeg. Har du gjort nogen ud med den? Jeg har ikke set nogen. Nå. Oh god, Katrine er et helt minut bagud. Åh oh, nej. Altså, jeg er glad for, at jeg ikke tog min impuls og valgte dyvlen. Ja, det har jeg ikke så godt ud på den her. I har det, jeg fandt. Nå, sådan. Der er en, der får slipstream fra mig. Noget han ikke. Okay. Det er mig. Nice, okay. Jeg tykker, det var iskævet. Blev vi 1-4? Ja. Det tror jeg. Åh, oh, nej. Hvad er 1-4 og så 9. Der kommer en der prolapsen der. Ej, det er sådan. Hun er så hun prøver at style, kan man se. Ej, hvor er jeg faldet meget, mand. Nu er vi nummer 8. Vi er back på top 3. Yes. Og det er vigtigt. Wagner, Cyrus, Dune, Troop. Og det er en transform, eller hvad? Som for, skal vi ikke bare bremse til at starte? Bare stop op. Bare ingen af os kører, vi bare kan bare. Er klar? Okay, bare stop og bremse. Jeg kører lige med op til jer. Jeg spærer. Ja. Åh, ja, jeg er dead last. Men du er. Det er in-game leader potential. Det er sgu glæde. Kønne, jeg er lige i røven på dig. Okay. Ja. Og der er tre. De tre af dem har lige bøffet hinanden. Jeg spørger mig herop. Til. Osirisen. Ah. Ej, der drejer jeg ikke nok. Nej. Oh shit, den der sky der, den var lige sent nok om mig. Ja. Det var den også for mig. Fugede også mig. Saki, du bliver simpelthen nødt til at dreje tidligere! Ja, nej, ja, jeg troede, det kunne simpelthen ikke. Why are you do this, huh? Ah, det er heldigt. Ej, man skal starte i forfra, hvis man fucker den op. Fuck, jeg har sidste plads nu. Åh, nej. Sidste fuck, det er lige det her race, jeg har brug for. Og det er derfor, jeg har bettet på dig. Eller, det er simpelthen ikke vundet endnu, men... Åh, nej. Det. Fuck, jeg flyver op. Please, jeg når det. Det kan godt blive mere high pitch, det der. Wait, hvorfor skal man... Lad være med at gå skævt på den der. Man skal ikke bare stole på den. Nej. Okay, der kommer en point, hvor du transformer om til backpack. Oh my god, ja. Katrin! Oh. Så skal du bare skynde dig at løbe ind. Ah, okay, ja. Lad os se. Så det er de rigtige dunesakke, bare rulle. Det er lige dig. Åh nej, den overstyrer. Jeg klarer ikke, hvordan han gør. Hun var så brugbar for holdet der. Der er fællesskærm. Ja, bare hold, ja. Fortsæt. Åh, video! Jeg skal... Jeg tager... Naaah! Prøv at fuck damage, det virker ikke så godt. Jeg skulle løbe hen til... Skal man have faldskab? Skal man løbe hen til den, eller hvad? Ja. Jamen, der er nogen, der flipper direkte hen til den. Der er min styne på. Du fik kigge bagud! Åh, shit! Nej, jeg rydder! Nej! Jeg hoppede bare... Oh my god. Ej, du er ikke... Og oh, damage fucket også. Okay, and du er Kutsi i front, tror jeg. We're good. Yes! Den giver ikke mening. Hvorfor skal vi køre så langt med den her? Fordi... Rulle, der er kun to omgange. Hvad får vi nu? Jeg var egentlig i det mindste træ, og dune, den laver bare en salto. Ja, nøj, det gør også. Åh, der kommer sådan en bro. Så skal man... Altså, skal man holde dunen lige på vejen? Checkpointsen er virkelig store, så der er nogle steder, hvor ikke de cut corners. Ja. Okay, fedt. Det er hjørneklipperen, det kalder den hjemme ud. Det kunne godt være det her, men det, jeg tør simpelthen ikke satse på det. Flaps, ja. Ja. Ah, den er lort. Vildt brede spidsnippet satan, altså. Jeg kunne have vundet jo. Ja, men du er godt foran. Og jeg bare, hvordan er jeg på sidste plads i det her? Det var helt tro. Hvordan, jeg er et minut bagud an. Hvordan? Åh. Oh. Oh my god, Bimse kommer der. Bimse er fucking god i den der bil. Fucking orange lyn, altså. De der parachutes, det giver ingen mening. Nej. Det er bare sådan en really random element. Ja, meget random. Ej, der er noget, jeg fucking ikke smadrer, altså. Hvor starter løbet?
Ja, jeg tænker også, det er det samme. Der har I ikke været mål endnu? Nope. Jo, her. Okay, okay. Han har en 10 sekunders forspring, mand. Så meget. Det er lidt noget blæ, fordi at jeg ved, at han er psykopat. Ja. Han er... Ja, ja. Han har så 5 sekunder på mig, ham hende, der spiller i. Ja. Er det chancen for, at de fucker op ved det her? Hvor han kører os begge to ude der. Jeg er 8. Jeg er fucket lidt op, men jeg er stadig 3'er. Jeg er Neon, baby. Vil du være Neon, baby? Så bare sig til. Vi er fucket begge op. Ja. Nice. Med det der jump. Det er min tid til at shine. Ja, det er det. Jeg er en endda gode. Åh nej, vi er fucket op igen. Nej, der fucket jeg mere op, end han gjorde. Nej. Jeg sveder af helvedes til ud af mine armhuler. Det løber bare ned. Jeg røg ikke videre. Jamen, det er også bedre lige at få lidt gang i benene. Oh my god, jeg røg også ned. På det der parachute. Og så lægger man bare falder og... Løb! Ja, så løb! Isko han laver bare koldbøtter. Ej, hvor er det heldigt. Hvor er det heldigt. Tæt er pindelse på dig. Oh my god. Han er... Du kan ikke sige, jeg leverer. Oh my god. Nej, Bims over eller mig nu. Jeg røg ned under banen. Ja, det kan jeg ikke, jeg er ned under banen. Jeg røg i sådan det der hul, og så var der et bro ned under. Jeg er foran Bims, ikke? Men han har slipstream. Det er ikke det time. Jeg skal prøve. Nej, han er ikke på slipstream mere. Du bliver nødt til at få holdet at komme ud. Ja, men det er ham, der skal forbi Mayo. Det er så skal jeg være. Mayo? Han har en godt. Mayo? Mayonnaise? Han venter os til målstrejen. Jamen, det er lidt det. Ellers skal du sætte farten ud, så jeg kan komme med op. Så kan præcis. Jeg kan tving ham. Jeg tror, fucker det ham. Tving ham til at lave hans udtryk. Jeg fucker ham lidt. Det var ikke nok. Ej, det var ikke nok. Han røg ikke ud på det. Så kan I så vente lidt. Så vente lidt med at køre målet. Ja, jeg prøvede at bøffe ham, men det var ikke... Ja. Du kommer også med, hvis jeg venter for lang tid. Jeg kører så bare ind der. Jeg tror sgu ikke, det var en worth trade, det der nu. Katrine, hun... Nej, det var sådan set bare for at køre racer. Du er en cunt. Ja, jeg nåede det! Det er stærkt sagt! Og I sgu nåede det ikke! Jeg kan flex time ud! Snak pænt! Du er sådan en cunt. Og Kova nåede det, og I sgu nåede det, eller ikke, så er det ikke rettet med kalkuleret. Overhovedet ikke. Det er sgu da så kalkuleret, som det hovedet er, jeg holder stille i lige 12 sekunder eller sådan noget. Det var 42 sekunder bagud. De der dunes, det var bare det, der dræbte mig. Wait, mit bet gik ikke ind, eller hvad? Nå, jeg bedte på 2. Jeg bedte på 2. Du kan sgu da se, jeg spoler på dig. Vi smider 1000 på Katrine. Det er holdt mig for os 33. Okay. Oh, ja. Jeg skulle bare lige throw. Ja, jeg smider lige på Katrine. Bare lige for det luls. Jeg smider 1000 på Katrine. Jeg smider $100. Wow. Gutter, tager vi lige boostet, og så bremser op. Hvad med det, der er rød? I bremser op. Kører bare! Hvad er det, prop, mand? Det er noget lort at starte forrest. Yeah, slipstream. Nej, det er det ikke, fordi vi er... Okay, Kova! Hvis man kan komme rundt om første sving, uden at blive ramt, så er man good. Men ellers så plejer man bare... Bimse, prøv at bøffe os her. Jeg skal lige have revenge på Kova. Han bøffede mig. Han bøffede mig. Det er en by, de har lavet herinde. Ja. Maler byen rød. Nå, hvordan fuck kommer han ud af det sving der lige? Med femmer. Det er Isko. Okay. Og når man ikke bare skal køre lige ud, så... Det var Isko. Sådan. Det er bare så snart din bil, det som... Jeg rører det der, så bliver man hurtigt. Nej, det gør det ikke. Det må være en fejl. Fuck, du kører skævt, altså. Jamen, jeg kan ikke dreje, jo! Du kan tage din alkoholtest eller et eller andet. Jeg har faktisk aldrig været fuld før. Det er sgu ikke til at se. Nej. Jamen, jeg er lidt mildere retarderet, men altså udover det, så... Nej, der er nu ved at rette ham op igen, altså. Meter og to her. Mig og V-man. Ja. Det er godt. Og jeg er 3'er. Nice. Og der er ikke meget risiko. Der er ikke meget risiko for at fucke. Så skal det være, fordi vi to vi ikke kan finde ud af at snakke sammen igen, V-man. Jeg kommer ud i siden venstre! Oh my god, det er dårligt sted, mand! Hele højre side er fri, og så vælger du... Ja, men jeg er jo bag dig. Jeg skal jo langt udenom. Du skal jo bare lige trække hurtigt ud. Kommunikation. Åh, anden, hvis du han lige kommer siger det vildt lidt, mens det sker, mand. Jamen, det er meget bedre, så. Det er mere spændende. Yeah! Så er der sgu sejrslap. Skal vi lige holde den?
lige den sidste etape i Tour de France, men bare lige køre rundt. Ja, ja, ja. Men hvornår skal vi to begynde at køre om det? Ordentligt? Nej, køre om det. Nå. Det kan vi jo lige så godt. Det kan du komme ud på asfalten, så tager jeg lige en overhænding, så kan vi se. Det gør du bare. Nu vil vi også bare spære det hele. Det nej, vi, hvorfor? Vi har nummer, vi har nummer, nummer alle pladserne. Hvem er det, der ligger bag os? Jeg er lige højt. Okay. Og så er det Isko, eller hvad? Ja. Okay. Og han har rullet lidt bagud, så. Nej, det er, det er Pimse, og han er 12 sekunder bagud, så vi, altså, det er rent på rette. Okay. Jeg er Isko. Jeg er Isko. Jeg kommer lige højere om her. Ja, han er lige til at slipstream foran mig nu. Isko. Nej, Isko, han kommer. Nej, for helvede, der kunne. Jamen, han får jo for lidt slipstream lige foran mål, den bitch. Men du kan da kigge ned på kortet, kønne. Jamen, det gjorde jeg også, men jeg prøvede, jeg rammede ham. Jeg kunne høre, det sagde dyng, men der, der skete ingenting. Bakbejlet, mand. Bakbejlet. Kig i tryk C, kønne. Jeg bruger controller. Ej. Ja, så læg controller og tryk C, kønne. Okay. Jeg har tre, kønne, for helvede. Okay. Jeg hopper lige ind til mig, til it's me, Malario!